sukkerindhold, altså glukose, der er i blodet. Ens blodsukker skal være konstant, for at man har det godt. Det normale blodsukker ligger mellem 5,5 og 6 mmol. Mmol er den enhed, sukkeret i blodet bliver målt på. Det står for millimol. Blodsukkeret skal cirka være 6-8 mmol ved sengetid og 4-7 mmol før og under måltiderne. Ens blodsukker kan i dag måles meget simpelt og smart med forskellige blodsukkerapparater. Måden man måler blodsukker på er ved at stikke sig i fingeren med en lille nål. Nålen har lavet et lille hul, hvor du presser blodet ud af. Blodet putter man i en lille strimmel, som man kan putte i et blodsukkerapparat. Nu kan apparatet måle det indhold af glukose, der er i blodet. Hvis man har type 1 diabetes, skal man cirka måles 4 gange om dagen. Blodsukkeret er lavt, føler man, at man er fryster, og man er sulten. Hvis blodsukkeret er højt, føler man sig træt, at man er tørstig eller man skal tisse. Når ens blodsukker stiger, så stiger produktionen af insulin også. Når blodsukkeret bliver højt, sørger insulin for et overskud af. Deponeres som glykogen i leveren og musklerne, indtil man får brug for det igen. Mennesker med type 1 diabetes kan ikke selv danne insulin, så hvis de ikke får det tilført, så dør de i sidste ende af sult. Det gør det, fordi at insulin fører energien fra maden ud i cellerne, og det kan du ikke undvære. Insulinens job skåret ud i pap er, at insulin er et hormon, der hjælper med at omsætte den mad, du spiser, til energi til kroppen. Det er bugspytkirtlen, der producerer insulin. Det gør den, når ens blodsukker stiger, altså når vi spiser og drikker. Insulinen sendes rundt til alle kroppens væv og binder sig til celleoverfladerne. Her bliver insulinen den vigtige nøgle, som åbner døren, der går mellem blodbanen og vævene. Insulinen låser altså dørene op og hjælper sukkerstofferne med at komme fra blodbanen og ind i vævene. Går døren ikke op, bliver dit blodsukker alt for højt, og cellerne får ikke tilført den nødvendige energi. Glykogen findes i dyr og mennesker som energidepot. Man finder det typisk i lever eller i muskler. I leveren dannes glykogen efter et måltid med højt indhold af kulhydrater. Mellem måltiderne nedbrydes glykogen til glukose ved en proces kaldet glykogenolyse. Glukosen afgives til blodet. Derved opretholdes den korrekte blodsukkerkoncentration mellem måltiderne, så kroppens væv kan forsynes med glukose. I muskler fungerer glykogen som et energidepot. Kun for musklerne, fordi at glykogen ikke kan nedbrydes til glukose og dermed afgives til blodet. I stedet nedbrydes det til mælkesyre eller kuldioxid og vand. Glykogen virker modsat insulin. Glykogen frigør nemlig glukose og glukosedepoterne, så kroppens blodsukker igen stiger til det normale. Glykogen produceres i bugspytkirtlen, som sidder ved siden af leveren. Glykogen er med til at stimulere nedbrydningen af glykogen. Den proces kaldes glykogenolyse. Nice! Jeg fuckede op. Jeg gør ondt. Kroppen. Ah!